Hej. I dag vil vi vise jer, hvordan man laver en Flikflak. og en baglænder. Trin 1. Hop frem, spænd i kroppen og ned på ryggen. Trin 2. Hop frem, ned på ryggen og rundt. 3. Trin 3. I trin 3 skal man måske have en lille hold af forældre eller ven i den. Så hjælper der rundt. 3, 2, 1. Trin 4. Og nu kan man bare selv. Jeg kan ikke! Jeg tør ikke! Og nu kan man selv. Trin 1 i baglænderen. Trin 2. En høj flik. Trin 3. Trin 4. Og en baglænder. Husk, like og abonner.